din kæreste, hvad vil han sige om yoga? Okay. Han vil sige om yoga, at det er slet ikke en sport, og man bliver overhovedet ikke fit af det, og det er spild af tid. Ja, det vil han sige. Come make this moment last. Come take away the past. I'm falling.